herop, reflektere over dagen, reflektere over samarbejdet med erhvervslivet, pege ud i fremtiden i selskab med en prominent repræsentant fra det grønlandske erhvervsliv, som en slags, lad os sige, øjenåbner, døråbner ind i den fremtid, den konkrete virkelighed, der jo truer allerede fra i morgen tidlig. Velkommen til de 4 repræsentanter fra de 4 workshops, og jeg vil bede jer om at gøre sådan, som vi gjorde i går, altså at I på cirka 3 minutter redegør først for, hvad var egentlig formålet med den workshop, I havde indkaldt til, og punkt 2, hvad kom der så ud af det? Det kan man sagtens nå på 3 minutter. Og nu har I sat jer og selv valgt et sæde, og så starter vi bare fra en ende af. Det er tilfældigvis workshop 1, som jeg tror, den hed 1, det er også ligegyldigt. Jørgen Skov er departementschef i departementet for noget, der hedder noget langt, erhverv, arbejdsmarked og handel. Jo en velkendt skikkelse fra centraladministrationen her i byen. Og Jørgen, værsgo, jeg præsenterer lige hurtigt Anders Stenbakken, som er fra Visit Greenland. Du får ordet efterfølgende. Malene Abelsen fra Arctic Winter Games. Og Ina Nuk Brandt fra Yes Greenland. Du kommer så tilfældigvis til sidst. Værsgo, Jørgen. Tak. Workshop 1 drejede sig om, hvordan man kan fremme kommercielt erhvervssamarbejde mellem Grønland og Danmark. Workshoppen er udsprunget af, at vores departement for arbejdsmarked og handel sammen med Erhvervs- og Vækstministeriet i Danmark har udgivet en fælles rapport med det emne. Rapporten har resulteret i 12 anbefalinger, der drejer sig dels om, hvordan man kan skabe en mere smidig og fleksibel ordning for at implementere både erhvervs- og finansielle regler for Danmark, men ikke mindst for EU, fordi en stor del af de regler, der gælder på de områder i dag i Danmark, rent faktisk vedtages i EU med direkte retsvirkning for Danmark uden national lovgivning. Så der skal skabes nogle procedurer, der ikke har været prøvet før, men allerede her på forsamlingen, der er der faktisk noget EU-regelsæt på bankmarkedet, der skal gøre, at vi stadig kan låne konkurrencedygtigt i Grønland, der skal implementeres. Derudover vil der bestå rapporten i anbefalinger til, hvordan vi kan etablere nye finansieringsordninger, der kan understøtte større projekter i Grønland finansieringsmæssigt. Der er også elementer omkring turistsamarbejde og andre temaer. Og den præsenterede vi så. Vi præsenterede hovedrapportelementerne i den her rapport. Carsten Høj fra Greenland Business præsenterede de lokale erhvervsfremmeordninger, der findes. Og så præsenterede vi ganske kort, hvad det var for nogle mulige infrastrukturprojekter med mere, der skal muligvis finansieres i de kommende år. Det gav anledning til en række bemærkninger fra salen. Der blev spurgt til Carsten Høj for Greenland Business, hvor mange valide projekter der egentlig overhovedet er, som de får om året, og svaret var, at det lokale erhvervsfremme tager 40 projekter om året. Der var et spørgsmål til, hvor langt man er kommet med de her finansieringsordninger, der er ved at blive sat op i regi af den europæiske investeringsbank, der også muliggør større infrastrukturinvesteringer i det arktiske område, altså i Grønland også. Og svaret var, at Erhvervs- og Vækstministeriet og vores departement skal mødes med den europæiske investeringsbank i slutningen af juni for at drøfte udmøntningen nærmere. Der blev spurgt til lidt omkring, om der også var planer om OPP-projekter, og det blev oplyst, at det er en del af landsstyret Naalakkersuisuts politik at prøve at se, om nogle af de her mange infrastrukturprojekter kan udløse noget fælles offentligt og privat. Der blev så også fremført fra salen, at udover lånefinansieringsmuligheder var det også væsentligt at få set på, om der kunne tilvejebringes egen finansieringskapital til de meget store erhvervsprojekter, der kunne ligge foran os i de kommende år. Og det er jo klart nok, at der var man også interesseret i at kigge på, er der nogle lovgivningsmæssige rammer inden for skatteområdet og anden lovgivning, sektorlovgivning, som gør, at det er svært at få egen finansieringskapital udefra. Så ja. Jeg tror, det var hovedtemaerne. Jeg skal bare bede dig om lige at sætte tempoet den eneste ned for 12. Okay, yes. Og der blev også spurgt lidt til nogle af de investeringsprojekter, der var på turismeområdet, og
hvad de kunne skabe af yderligere aktivitet omkring oplevelsesaktiviteter med mere. Og der var også et forslag ud over et sidste forslag om, hvordan man kunne skabe mere kapital til finansiering i Grønland, og det gik på, at man skulle privatisere nogle af de offentlige ejede selskaber. Et andet forslag, et beslægtet forslag, gik på, at man kunne lave kapitalnedsættelser i nogle af de offentlige ejede virksomheder og frigøre kapital på den måde. Det tror jeg nogenlunde var helheden i debatten. Tak skal du have. Vi løber videre. Anders Stenmark. Ja. Som jo meget kronologisk var workshop 2. Og vi havde den her, vi gik faktisk den anden vej på at kigge på, hvad er det, vi har af eksisterende ressourcer, og hvordan kan vi arbejde med det, mens vi venter på, at der kommer nogle større investeringer, som vi selvfølgelig er interesseret i, at der kommer på at øge tilgængelighed og infrastruktur i Grønland. Men vi delte det op sådan, at vi havde 3 cases. Der var sådan, hvad er det, der sker i markedet, og så valgte vi at sætte lupen hen over det nordamerikanske marked, og beskrive ud fra det statistiske materiale, der er fra Island, væksten af det nordamerikanske marked i nabomarkedet i Island, også ud fra det statistiske materiale beskrive andelen af overnattende amerikanere, nordamerikanere, som er både USA og Canada, i vores marked, og specielt med fokus på Destination Arctic Circle og Nuuk. Og så også forklare i første oplag, hvad er det for et skift, vi ser i trafikken på Greenland.com, hvor amerikanerne eller nordamerikanerne i dag er uden sammenligning den største nationalitet på brugere af det site. For at ligesom prøve at sige, her er en tendens i et marked, der bevæger sig. Og det kalder på nogle handlinger her og nu, fordi der er jo en efterspørgsel her og nu. Der er nogle amerikanere, der står og kigger ind af vinduerne i butikken Grønland på websitet, og de er over i naboforretningen Island, som vi i øvrigt har tætte samarbejdsrelationer med. Så brugte vi 2 cases. Den ene, det var her i Nuuk, hvor man jo for 1,5 år siden fik spørgsmålet, gider I godt give os en god grund til, at vi skal flyve til Nuuk? Spørgsmålet kom, eller opfordringen kom fra Iceland, og skulle der være en doven ret, hvis man ikke ligesom reagerer på sådan en opfordring. Så selvfølgelig gik Samasok og det øvrige erhvervsliv i gang med at begynde at sige, hvad kan man gøre her? Både hvad angår, både i forhold til ren turisme, men også på at lave nogle projekter, der går på tværs af erhvervssektorerne her i Nuuk. Og det næste case, det var op fra Destination Arctic Circle, som har et, hvad kan man sige, rigtig gode produkter, men på en eller anden måde, i hvert fald når vi ser på Sisimiut-delen, befinder sig lidt i periferien af de helt store epicenter for turismen i Grønland, hvis man kan tillade sig at kalde det det. Gør jeg. Der er det store mål for dem jo at få en forbindelse til vækstmarkedet, altså Island som hop her, der hedder Island, Sisimiut, Garnslussuaq, Island. Det kan man ikke få bare ved at bede om det ved man jo godt. Så hvad kan man så sætte i gang? Og så var det igen på at vise en række initiativer på tværs af sektorerne, som er i den region, som jo netop handler om at lægge en række trædesten i form af de her projekter, der bærer hen mod det store mål om at få en tættere forbindelse til vækstmarkedet. Så det var ligesom de her 3 oplæg af 10 minutters varighed. Så havde vi en workshop, hvor vi lagde nogle benspænd ind. Det ene, det hed hvordan kan vi få mere? Vi har skrevet over tiden. Ja. Men jeg gør det helt kort nu. Hvad kan vi gøre med de eksisterende ressourcer? Hvordan kan vi pulje dem? Og på den måde ikke bare løse nogle her og nu problemer, nogle sten, der ligger på vejen, men også være med til at gøde jorden for investeringer. Og så kan jeg desværre ikke nå til alle de inputs, der kom, fordi så var der altså åbent i workshoppen, og det må jeg ikke. Så der kom jo en masse feedback på det her. Og hele ideen, det var jo ligesom, var jo så salen, der bestemte, hvor det her bare hen af. Vi havde måske en forventning om, at vi skulle tale koncessioner. Det skulle vi ikke. Vi skulle tale om nogle andre ting. Ja, tak skal du have, Anders Stenmark, og til Marlene Abelsen, som for dem, der ikke måtte vide, jo også har en fortid som minister her, blandt andet som finansminister. Ja, men det er ikke den rolle, jeg har i dag.
Det er som General Manager for Arctic Winter Games, som bliver Grønlands største arrangement. Inden for 10 måneder, så har vi omkring 2200 mennesker, som skal være her i landet, her i Nuuk, i omkring 8 dage. Og for dem af jer, som kommer fra den anden del af riget, der kan vi sige, at det svarer til, at det er 74.500 mennesker, der skal være i Indre København i 8 dage. Det er et stort projekt. Og det er projekthåndteringen, der her er rigtig interessant for erhvervslivet, fordi det er sådan set lige meget, om det er et mineprojekt, eller det er turisme, eller hvad det er. Det vi har brug for i samfundet, det er kompetenceudvikling inden for projekthåndtering. Det her med, at vi er klar til at levere logistiske løsninger, om det handler om at flyve 1259 mennesker ind på en dag, som er Greenland skal gøre næste år, eller det handler om at bespise 2000 mennesker i 8 dage, 3 gange om dagen. Det handler om, at vi får opbygget de kompetencer, så vores workshop kunne egentlig lige så godt have heddet det, som Anders Stenbakkens workshop hed, mens vi venter. Mens vi snakker om alle de her forkromede store projekter, som måske, som vi også har fået pointeret i dag, ikke behøves være så store, så kan det være, at vi sidder på den allerstørste legeplads lige for øjeblikket i forhold til at udvikle de her kompetencer, vi har brug for i samfundet. Det er en unik mulighed. Det er simpelthen et vindue, både for det offentlige, for civilsamfundet og for erhvervslivet, til at få prøvet nogle ting af, som har kæmpe stor fordel i forhold til, når vi skal kunne servicere erhvervslivet senere hen, eller erhvervslivet skal stå klar i forhold til at løfte andre projekter. Og det var derfor, vi havde indkaldt til den her workshop, og vi kørte en reel workshop, hvor der blev arbejdet i grupper, og vi fik en hel masse input. Så det er ikke fordi, jeg vil negligere, at det er et projekt, der har med sport og kultur at gøre, men det, der er interessant, det er selve projekthåndteringen. Hvordan får man spist en hval? Og det er et meget stort projekt. Vi skal simpelthen have ryddet alle folkeskoler. De her atleter, der kommer, de skal ligge i køjeseng, fordi vi simpelthen ikke har kapacitet til at have dem liggende ved siden af hinanden. Så der er simpelthen logistiske udfordringer fra den dag, de måske strander i Kangerlussuaq, til når de flyver ud på sidste dag. Og det er jo virkelig det, vi har brug for i samfundet, det er, at vi får prøvet de her ting af og får evalueret. Nogle gange er vi måske ikke så gode til at evaluere på de projekter, vi får lavet, men det er jo det handler om, og det er også det, jeg kunne forstå fra mit tidligere erhverv, at inden for efterforskningsbranchen og mineindustrien, det man ofte har sagt, det har været, at vi skal øve os i det logistiske. Her har vi en mulighed for at øve os rigtig meget. Vi har også en mulighed for at brande Grønland. Og jeg vil egentlig godt citere ingen ringer end Iddu over fra Iddu-sport, som sagde det sådan her til mig. Melina, vi har en mulighed. Der kommer 2.200 mennesker. Vi kan give dem den bedste uge, de nogensinde har haft, så de går hjem og fortæller samtlige i deres vennekreds, deres venner osv., Nuuk var fuldstændig fantastisk, eller vi kan sige, vi får se, der kunne så være budt, måske håndterer vi det, måske håndterer vi det ikke, og så får vi ikke udnyttet det vindue. Og det handler om at udnytte det vindue og brande Grønland igennem det her. Så det er ikke kun Arctic Winter Games, det er et fælles projekt om at få udnyttet muligheden til at brande, og det er derfor, vi arbejder så tæt sammen med Anders Stenbakken i at sige diversitet, mangfoldighed, vi kan løfte store projekter. Det handler også om, der bor mennesker i Arktis, vi kan mere end klimaforandringer og mineralindustrien. Her er unge, som også er morgendagens ledere i Arktis. Tusind tak, Malina Ebbesen. Så er det Ina Lundbrandt fra Yes Greenland. Værsgo. Jo, tak. Jamen, jeg havde workshop nummer 3, tror jeg. Og vi var også 3 oplægsholdere. Og overskriften på vores workshop, det var iværksætteri og innovation. Vi startede med at have hver vores oplæg. Det var Bo Blåbær, er du her? For Kaospiloterne, ja. Arne Willumsen, tidligere direktør i Arctic Sisimiut, og så jeg. Så vi startede med at give sådan en kort introduktion af, hvor vi hver især kommer fra. Arne han fortalte meget om innovationshuset op i Sisimiut, og hvad det kan, og hvordan det hus forsøger at være med til at give nogle innovative kompetencer hos dem, der måtte komme der, og udvikle nogle konkrete projekter, som man kan eventuelt sælge. Jeg talte lidt om nogle af de, mere menneskelige kvalifikationer, der lægger sig til det at have
iværksættertrang eller innovationsånd. Og Bo han talte om nogle af de trends, som man ser i resten af verden inden for iværksætteri. Men det, der egentlig var det interessante, det var, at vi ville hver især bare gerne give sådan et lille inspirationsoplæg. Men det interessante var jo i virkeligheden at høre dem, der var mødt op, hvad de egentlig mener, at vi kan gøre i Grønland for at styrke både iværksætteritrangen, men også innovationslysten. Jeg skal prøve at referere så godt jeg kan nogle af de input, vi fik. Vi talte om, at der kan være nogle forskellige udfordringer på forskellige niveauer. Det ene, det er omkring noget mere strukturelt. Det kan være vores infrastruktur, det kan være rammebetingelserne, skattetrykket osv. osv. Det var ikke noget, vi gik så meget ind i at diskutere. Men ikke mindst så var der en gruppe, som stillede som spørgsmål, hvilke rammebetingelser skal der til for at fremme iværksætteriet i Grønland. Jeg vil lige tilføje, at vi startede med at differentiere ordene innovation og iværksætteri, hvor vi siger iværksætteri, jamen det er dem, som går ud og starter en forretning, og det behøver ikke være en speciel innovativ forretning, det kan også bare være en frisørsalon, hvorimod innovation handler om nytænkning, også i eksisterende virksomheder. Er jeg kort på tid, eller? Ja. Noget af det, som grupperne også talte om, de blev delt i to. Den ene gruppe talte om, hvordan vi kan understøtte iværksætterkulturen i Grønland, og den anden gruppe talte om, hvordan vi kan understøtte innovationslysten i Grønland. Og da min tid er kort, så vil jeg prøve at plukke lidt. Men noget af det, der også kom op, det var, hvordan vi kan styrke både børn og unges lyst til både iværksætteri og innovation. Og at vi kan gå ind og lave nogle forløb for folkeskolerne. Vi kan gå ind og gøre noget for lærerne. Vi kan gå ind og gøre noget for brancheskolerne, hvor man kan tilbyde, at måske virksomhederne går ind og laver nogle moduler. Jeg skal lige se her. En sidste pointe, ja. Og så vil jeg pege på, at vi mangler en overordnet erhvervsstrategi. Hvor er det, Grønland gerne vil hen med sit erhverv? Sidste pointe. Tak skal du have. Jeg synes jo, det er fuldstændig formidabelt, at først så ser vi 3 mennesker, der står her med eksportforretninger, der er lige i kanonløbet på vej ud i verden. Så hører vi fra en række workshops om på mange forskellige niveauer en ganske kolossal dynamik. Jeg kan godt hilse og sige for os, der sidder nede i København til dagligt og jagter det, man kan læse i aviserne og så videre om Grønland. Det er ikke lige præcis det, I taler om, der er hovedsagen i den danske debat om Grønland. Det var bare sådan lige en parentes. Men for at forfølge den pointe, så vil jeg vise jer et marcipanbrød. Det er jo ikke opfundet her. Men der er klisterpapir, tape rundt om det her marcipanbrød. Det var fordi Malina Abelsen havde sat marcipanbrød fast under stolene i den workshop, som hun ledte. Og Malina, må jeg ikke bede dig om at forklare, hvorfor du havde sat marcipanbrød fast under stolene? Det er fordi, det gør mig sund. Nej. Nej, det er jo heller ikke noget, jeg selv har fundet på. En gang så var jeg til en workshop i FN, hvor vi skulle arbejde med at få viden fra folk i forskellige grene, og vi blev ved med at levere viden ind. Og til sidst så sagde vores udmærkede konferencier, jamen nogle gange så sidder vi bare på den her viden. Vi sidder bare på den, og vi bruger den ikke. Og pointen med det her marcipanbrød, det var sådan set også, at vi sidder på et projekt. Vi sidder på Grønlands største projekt. Og det er altså bare lidt ærgerligt, hvis vi lukker øjnene og misser og ikke bruger den her mulighed optimalt til at udnytte og få kompetencer og brande Grønland og gøre og løfte alle de ting, vi gerne vil og blive meget konkrete. Vi snakker tit om store projekter. Vi bliver meget lidt konkrete, må jeg tillade mig at sige, de sidste 2 dage. Vi skal jo ned og snakke om, hvordan eksekverer vi? Hvordan gør vi det her? Og der sidder vi på noget viden. Skov, hvad får det dig til at tænke?
noget specielt? Nej, men jeg tænker på, at lad mig gøre det så med et konkret spørgsmål. Vi har hørt i jeres workshop om den nordiske investeringsbank, om eksportkreditfonden i Danmark, der nu må bruge penge i Grønland, om vækstfonden, der må bruge penge i Grønland, forskellige finansieringsmekanismer. Er der i virkeligheden også tale om, at man risikerer at overse nogle idéer, nogle tanker, nogle ressourcer her i landet? Det er der selvfølgelig altid en risiko for, men i vores præsentation havde vi jo faktisk lagt en særlig taler ind, nemlig direktøren for Greenland Business, Greenland Venture og Greenland Holding, Carsten Høj, som jo faktisk er ansvarlig for at udmønte alle de erhvervsstøtteordninger, vi har, og også ordninger, hvor du kan få produktstøtte, og hvor du kan få tilskud til rådgivning, og du kan få rådgivning til eksportfremme. Der er særlige ordninger til for eksempel rådgivning omkring udvikling af fødevareprojekter osv. osv. Så det var sådan set ikke, fordi vi havde glemt det aspekt. Tværtimod havde vi sat en særlig seance om det, som Carsten Høj redegjorde for. Man kan selvfølgelig altid diskutere, om det er godt nok, men der var jo et spørgsmål til Carsten, hvor mange projekter kører du igennem hver år. Og som Carsten sagde, han kræver jo også, selvom det er ham, der tager den yderste del af risikoen, og dermed har en lidt højere risikoprofil end måske bankerne. Så siger han jo alligevel nej til en del projekter, men han behandler der alligevel 40 projekter om året. Ikke? Så vi har en institution sat op omkring det, og der er fokuseret på den del også, og vi havde lavet en del af vores præsentation på en måde, så der også var fokus på det. Ina Lubrandt, hvordan er sammenhængen mellem det, der foregår i departementet, de strategier, iværksætterprogrammer, som jo vitterligt eksisterer og producerer resultater, og så med den iværksætterkultur, som du kender til? Jamen, hvad skal man sige, uden den rette ånd og uden den rette virkelyst, så kan vi jo have nok så mange støtteordninger. Hvis ikke vi har nogen til at gribe det og til at føre det videre ud i livet og til at tage den risiko, som det nu engang er at skulle starte en virksomhed, så kommer vi jo ligesom ikke videre. Og det var det, som vi havde fokus på inde ved os. Er vi gode nok til at få de menneskelige kompetencer puttet på vores befolkning i forhold til noget mere vækst i erhvervslivet, det private erhvervsliv? Ja, og så er der nogen, der siger, at der findes ikke sådan en erhvervsstrategi af den rette karakter her i landet. Det fik mig til at tænke på noget, jeg hørte inde i den workshop, som du selv kørte, som Helle fra Greenland Holding, hun sagde, og jeg har aftalt med hende, at hun vil gentage det herinde, så jeg håber, hun er til stede. Helle, værsgo, du får en mikrofon nu. Tak. Kan I høre, hvad jeg siger? Ja, en ting er at sige noget for et lille forsamling på 30, og så stå her. Det var egentlig ikke så meget, men som offentlig ejet virksomhed, så mangler vi ligesom den der, vision for Grønland. Der bliver efterlyst mentorordninger, der bliver efterlyst innovation og iværksætteri i de store offentlige ejede virksomheder. Og der mangler den her røde tråd, vi kan lede efter. Det ender med brandslukning i de store offentlige ejede virksomheder. Det ender med, at vi drifter. Det blev der også sagt. Vi kan simpelthen ikke, vi har ikke tiden til at være innovative og til at komme videre. Nu sagde du det næsten, fordi det klare spørgsmål er selvfølgelig, hvorfor er det sådan? Hvad mener du? Ja, hvorfor er det sådan, som du netop beskriver? At vi har simpelthen ikke ressourcerne til det. Til at være innovative, til at holde mentorordninger og til at komme ud over grænserne. Det ender i brandslukning og drift. Hvad skal vi gøre ved det, Jørgen Skov Nielsen? Først og fremmest skal jeg jo sige, at der findes jo en række strategier, som Naalakkersuisut har besluttet på erhvervsområdet. Der er jo besluttet en række sektorstrategier, som jeg redegjorde før, er der jo faktisk en erhvervsfremmestrategi, som jo ikke er særlig gammel. Den blev jo fornyet og vedtaget for cirka, jeg tror det er 1,5-2 år siden omkring erhvervsfremme, og det er den Carsten redegjorde for, hvordan han udmønter gennem Greenland Venture og Greenland Business. Der er i øjeblikket ved at blive lavet en ny turismestrategi. Vi er jo lige kommet igennem udløbet af en 5-årsstrategi. Der er en ny, der er ved at blive udarbejdet. Der er en råstofstrategi, der blev vedtaget af Naalakkersuisut for ikke så længe siden. Landsstyreformandens departement, som jo har ejerskabet til virksomhederne, udgiver jo også hver år en redegørelse for deres visioner og ønsker til, hvordan selskaberne skal udvikles. Så der findes jo masser af erhvervsstrategier,
Men jeg er da enig i det synspunkt, der blev fremført før. Der skal jo mennesker til at udfylde det. Altså, man kan have nok så mange strategier, man kan sætte støtteordninger op osv. osv. Men i sidste ende skal der jo også være nogen, der rent faktisk fører faklen videre, kan man sige. Ja, og jeg skal selvfølgelig understrege endnu en gang, at ordet er frit. Der er mikrofoner til rådighed, hvis der er nogen, der vil bidrage. Og jeg vil spørge, om Carsten Høj stadig er her. Der er du. Kunne du ikke løfte din røst ind i en mikrofon og fortælle os, jeg ved, at du var med, som Jørgen Skov jo netop forklarede, ved at fortælle om de offentlige støtteordninger, der er til iværksætteri, til virksomhedsopbygning osv. Kan du ikke fortælle os, hvad skal der til for, at det problem, som Helle påpeger, bliver, om ikke løst, så i hvert fald imødekommet? Altså at den, hvad skal man sige, idéskabelsen, det at følge op på gode idéer i de offentlige ejede virksomheder, måske ikke er det nemmeste i verden. Ja, kan I høre mig? Den ligger på, jeg betragter den på to måder. Den ene, der ligger selvfølgelig i, at man skal tillægge det og give det de fornødne ressourcer i forhold til at kunne tiltrække den fornødne kompetence. Den anden, som er lige så væsentlig, som jeg ser i venture-regi, når vi investerer, det er jo, at vi også skal have mulighed for at gå ind på et bredt marked. Vores segment er meget snævert for øjeblikket, som jeg omtalte under vores workshop, som skyldes, at vi ikke må gå ind på i forvejen konkurrerende markeder, men i forhold til et ønske om en vækst, og en vækst, der kommer hurtigere end den, som vil ligge langt ude, der er det vigtigt, at vi kan komme ind og kigge på de eksisterende markeder, således at vi kan medvirke til mere succesfuld iværksætteri, mere succesfulde forhold for SMV'er, som viser en god, solid forretningsplan, som vi er interesseret i, og dermed også kan konsolidere os yderligere, og på den måde kunne få den kompetence og de ressourcer, vi gerne vil have. Ja, spændende. Der er et bidrag der, ja. Michael Binser. Jeg har fornøjelsen af at arbejde med nogle af de her tre, der har været og lave pitch i dag. Og hvad er det, der kendetegner dem? Det er det, de har oppe i hovedet. Det er det mindset, de har. Så jeg kan godt tænke mig at spørge dig, Ina Luk. Kan du give 3 råd til, hvad det er, vi skal gøre for at arbejde med det mindset, der er, for at vi kommer videre? Fordi vi er meget en offentlig tankegang, når det gælder om iværksætteri i Grønland. Ja, og det her det bliver min helt egen subjektive vurdering, fordi der findes virkelig lidt få undersøgelser på det her område, og det er rigtig svært at finde nogle tal på både iværksætteri og hvor mange virksomheder starter og hvor mange lukker ned osv. Så det er rent subjektivt. Men sådan som jeg ser det, så starter det jo allerede i folkeskolen, altså, eller i hele vores uddannelsessystem. Vi har en kæmpe stor offentlig sektor her i Grønland, og vi er godt i gang med at fodre ind til den offentlige sektor via vores uddannelsessystem. På vores universiteter, der har vi uddannelser, som retter sig mod den offentlige sektor. Vi har lærere, som er gået igennem, de har selv været i folkeskolen, så har de været igennem lærerseminaret, så har de været igennem gymnasiet, så har de været igennem lærerseminaret, så bliver de lærere. Hvornår har de haft berøring med for eksempel erhvervslivet? Så jeg ser det som sådan en byld, vi skal have taget fat på, og vi skal beslutte os for, hvor det er, vi gerne vil starte. Jeg synes, Minik Rosings perspektiv er rigtig spændende, nemlig hvor man kobler noget viden, som er genereret på vores vidensinstitutioner til erhvervslivet. Altså, hvordan gør vi den viden, vi genererer, brugbar derude? En anden ting, jeg godt vil pege på også, det er rummeligheden over for, hvad skal man sige, innovativ tankegang. Det vil jo være sådan, at hvis vores store virksomheder skal ud og konkurrere på verdensmarkedet eller det internationale marked, så bliver vi jo nødt til at være et skridt foran. Hvor er det, der er plads til at rumme innovative mennesker? Er vi som virksomheder eller offentlige institutioner gode nok til det? Har vi fora, hvor vi kan udveksle idéer og kreativitet? Så jeg ser meget, at vi bliver nødt til at prikke hul på den der byld og ballon, og vi skal blive enige om, hvor vi starter. Og så tror jeg nok, det skal brede sig som ringe i vandet.
Anders Stenbakken? Ja, jeg bemærker, at du ikke spurgt mig om noget som helst, og så det kommer måske lidt ind. Men et eller andet sted, når vi taler iværksætteri, og det er intet ondt ord om det, og det er jo vigtigt, men jeg synes faktisk, det hvor hånden er endnu mere på kogeplan, det er de eksisterende virksomheder, der er. Fordi hvis vi prøver at kigge på, hvorfor er vi her? Der er jo nogle af os, der sidder og er betalt af skattekroner, og der er nogle politikere, der er valgt, og så er der et erhverv. Og hvis vi ser på politikerne og de departementale niveauer, så handler det jo rigtig meget om at opstille nogle rammebetingelser for det her erhverv, sådan så livet bliver lettere, og de kan tjene nogle flere penge. Og så er der virksomheder som vores lille selvstyrede selskab, som er inde og faciliterer, sådan så der bliver igen nogle bedre vækstmuligheder for dem, som eksekverer. Og det, som jeg synes, når jeg taler om mit eget erhverv, turisme, det er da det helt store problem, eller det, som jeg synes er vigtigt at adressere, det er jo, at der er nogen derude i dag, som har været der i mange år, som kæmper for at få det her til at hænge sammen. Er vores opgave at søsætte hver eneste år store puljer af iværksættere ud i et marked, som er presset i forvejen? Jeg siger ikke, at vi ikke skal det. Jeg siger, at det er rigtig vigtigt at få faciliteret dem, der er, og få skabt nogle rammebetingelser, fordi turismen er i vækst. Hvis vi ikke vågner op og tager styring på hvordan vores turismeudvikling skal bevæge sig, så sidder vi selv, altså kan vi befinde os i en situation, hvor vi sidder og kigger på, at der er nogle andre, der løber med guldet for os. Og det er der jo ingen af os, der er interesse i. Så der synes jeg, der ligger en meget, meget vigtig opgave for os alle sammen. Malina har bedt om ordet, men det er Sara Olsvig først. Ja, tusind tak. Jeg får bare lyst til at sige lidt omkring det her med erhvervsstrategier. Der er mange ting, jeg har lyst til at sige, og jeg tror måske, jeg kommer til at gentage lidt fra i går. Men jeg mangler lidt, at vi også tager fat omkring spørgsmålet om, hvad det egentlig er for et samfund, vi gerne vil have. Det var noget, det jeg prøvede at rejse i går i min tale. Altså, at vi kigger os omkring i Grønland og siger, hvad har vi af befolkning? Hvem er vi grønlændere? Vi er jo ikke kun fiskere og fangertyper eller smarte nugbo-typer. Vi er rigtig mange forskellige mennesker. Og nogle gange, så synes jeg lidt, det mangler, at vi også får debatteret, hvordan vi så på baggrund af den forskellighed skal udvikle landet. Og når vi så har erhvervsstrategier, som måske ikke er konkrete nok, som det blev sagt på den her workshop om turisme, som jeg deltog i, så kan det måske godt blive lidt for flyvsk, fordi det bliver svært at definere, også set udefra, men også indenfra, hvad det lige er, vi gerne vil hen imod. Og der kunne jeg rigtig godt tænke mig, at vi måske blev lidt mere konkrete. Nu har vi en debat i Inatsisartut her den 20. maj, hvor vi fra Inuit Ataqatigiit rejser spørgsmål om erhvervsstrategier. Og der håber jeg rigtig meget, at vi så også kan blive mere konkrete. Fordi vi mangler jo at debattere det. Der bliver lidt sådan en berøringsangst over for det nye og det nytænkende og det innovative, fordi vi i forvejen bliver lagt i en masse små bokser rundt omkring på kysten i hele Grønland. Ikke? Så jeg kunne rigtig godt tænke mig, at vi også fik fat i at få debatteret mere åbent og fordomsfrit, hvad det er for et samfund, vi har, at vi ikke går ind og snakker om, hvad der er rigtigt og forkert grønlandsk, og hvilket sprog, der er rigtigt og forkert, men at vi går ind og snakker om, hvordan vi udvikler. Og det er det, jeg synes, der mangler lidt, også i sådan en konference som den her. Så det håber jeg rigtig meget kommer. Tak skal du have. Malina Abelsen. Ja, det er jo i hvert fald nogle dybe spørgsmål, som måske ikke er så konkrete. Jeg vil tillade mig at være rigtig, rigtig konkret lige nu. Fordi der bliver snakket meget om iværksætteri, og der bliver snakket meget om støtteordninger, og vi gør dit, og vi gør dat. Men måske igen er der flere marcipanbrød under stolen. Altså måske er der faktisk nogle ting, der ligger lige til højre benet. Nogle helt reelle ting, som for eksempel, når vi har en konference her med 400 mennesker. Hvordan er erhvervslivet, hvordan er caféen over på den anden side gearet til at tage imod så mange mennesker? Hvordan bliver vi gearet til at tage imod 2.000 mennesker her i Qaduaq? Hvordan bliver vi gearet til at få handlet nogle varer over disken, når folk de kommer? At man tør tage den iværksætteri og allerede sige, at der er nogle rammer her, men vi skal udnytte de ting, der allerede er på tapetet. Og der ved vi jo også godt, at det kommer næsten som en overraskelse. Hver gang der kommer en cruise-turistbåd, en cruise med 3.000 mennesker, så ser folk helt forskrækket ud. Og så står der 2 håndværksmæssige kvinder og forsøger at sælge noget dernede. Vi har jo rent faktisk nogle muligheder, som vi måske skulle arbejde med mere organiseret. Altså min hånd er bare ud til erhvervslivet også at sige,
Udnyt den her mulighed. Udnyt der er en konference. Hvor er dem, der slæber dem hen i og får solgt noget håndværk? Hvor er de ting, vi skal være klar med om 9 måneder, når der ankommer 2.200? Lad os blive konkrete. Hvad er det, vi skal vise dem? Hvordan skal vi få dem sendt op og ned langs kysten, de her pressefolk? Prøv at blive lavpraktisk og konkret. Lavpraktisk og konkret, det er noget, man kan i erhvervslivet. Der skal flyttes nogle dimser fra A til B, og så tjener man penge. Så det skulle ikke være så svært. Jørgen Skov Nielsen, hvad skal vi bruge alle de milliarder til, som nu bliver stillet til rådighed af den Nordiske Investeringsbank og Eksportkreditfonden og Vækstfonden og alle dem der, som snart åbner for kasserne? Ja, der er jo mange muligheder, og man må jo håbe, at der udover de eksempler, som vi viste i vores workshop, også er mange, der har nogle gode idéer derudover. Ikke? Altså, der var jo nogle indlæg før, der faktisk pegede på, at det jo også hviler meget på, at der rent faktisk er nogle erhvervsfolk, der har nogle gode idéer. Men det, der blev peget på i vores workshop, var jo, at lige fremme foran os nu, som en del af den nye turismestrategi for eksempel, og som en del af den nye modernisering af trafikstrukturen i Grønland, arbejder vi jo med nogle koncepter, hvor man skal investere i ting, der vil nedbringe omkostningerne i samfundet. En af de store barrierer, vi har oplevet for turismen, er, hvor mange synes, det er for dyrt at flyve til Grønland for eksempel. Så nogle af de analyser, vi har fået lavet, er forlængelser af landingsbaner i for eksempel Nuuk og Ilulissat, men også i Sydgrønland, vil kunne nedbringe de omkostninger, der er til at flyve ind og nedbringe billetpriserne væsentligt. Så der ligger jo eksempelvis nogle store investeringsopgaver foran os. Finansdepartementet har været inde og samlet sammen lidt for de forskellige, der er involveret i de her projekter, og hvis vi tager hele landet rundt alene på den del af infrastrukturen, der hedder forlængelse af landingsbaner, der skal nedbringe omkostningerne ved at bringe turister ind, ja, så er det jo måske op mod 3 milliarder, hvis man regner det hele sammen, der skal finansieres i de kommende år. Der er andre infrastrukturprojekter, der har til hensigt at styrke modtagfaciliteterne for turister, for eksempel havneanlæg i mange bygder og byer osv. Der er en række konkrete projekter. Vi kom ind på, at den nye turismestrategi vil pege på det fornuftige at etablere visitorcentre i forskellige regioner. Det første er allerede ganske langt. Det er et isfjordscenter oppe i Ilulissat, hvor Realdania kommer med, i det her tilfælde, gratis penge for 75 millioner. Det er vi enormt glade for. Vi skal selv komme med nogle yderligere penge, 23 millioner for det offentlige, for at få det op at køre. Men der er masser af projekter i de her strategier, der har til formål at tiltrække indtjening udefra og nedbringe omkostninger og skabe nogle bedre rammebetingelser. Men det kræver noget initial investering, og det her er nogle af de ting, de kan gå til. Der er jo også Eksportkreditfonden. Den kan jo bruges direkte til erhvervsprojekter, fordi det er sådan, at mange af de der ting, der ligger under EIB og NIB, det er jo ofte rettet mod infrastruktur og lignende ting og sager, men Eksportkreditfonden, den er jo direkte rettet mod erhvervsprojekter. Så er der den ene covenant på, at der skal være leverancer for danske virksomheder, men man kan sige, at det er jo en vigtig ting, der har manglet i paletten, fordi hvis man går ud i resten af verden og kigger på andre lande, der måske vil være med i råstofprojekter eller lignende, ja, de kommer jo og tilbyder en hel pakke. De tilbyder at være med til at bygge det, de tilbyder at købe det, og de smider finansieringen i nakken, hvis de er interesserede. Indtil videre har vi jo ikke haft noget af den art, så derfor vil jeg jo faktisk sige, at Eksportkreditfondens åbning i forhold til Grønland er jo rigtig god i den forstand, at den åbner og gør sådan set bare kongeriget samlet set lidt mere konkurrencedygtig i forhold til det, andre lande tilbyder inden for det her felt. Fabelagtigt spændende, og hvor jeg er glad for, at du siger lufthavne. For om et øjeblik, så sidder der 4 borgmestre heroppe, som alle sammen gerne vil have en Atlantlufthavn. Det skal vi så ikke diskutere i dag. Men bare for at nævne det, for at sige, der er jo stadigvæk den udfordring, som formanden for det hele, Brian, ofte påpeger, at skabe den dialog mellem de offentlige myndigheder, som du repræsenterer her, Jørgen, og så de virksomheder, som også er repræsenteret. Hvordan pokker får man det til at gå op i en højere enhed i den syndflod af politiske initiativer og erhvervsinitiativer, som vi hører om i disse dage? Der er flere, der har bedt om ordet nu. Lad lige Inaluk komme til, fordi det var dig først, så er der et spørgsmål her, så er det Malina. Og hvis der er flere, der er ved at brænde ind med noget, så er tiden altså ved at være knap i dette panelforum. Værsgo, Inaluk. Tak skal du have. Jamen lidt tilbage til det her med mindset, som Michael han siger. Han har arbejdet med de her 3 iværksættere, som har et mindset. Noget af det, som jeg interesserer mig for, det er nemlig det her med,
lige nu, i den situation, vi står i, der venter vi på, at der kommer et eller andet mineselskab og skaber nogle arbejdspladser for os. Hvor er det mindset henne, at vi selv tror på, at vi kan bygge en eller anden form for virksomhed på en eller anden god idé, hvor vi selv skaber os nogle jobs? Vi snakker om at skabe bedre rammebetingelser, bedre infrastruktur osv. osv. Hvem er det, der skal gøre det? Sidder vi og venter på, at det er det offentlige, der skal give os nogle gode eksportbidrag eller nogle bedre rammebetingelser eller hvad? Jeg tror på, at hvis vi kan bygge en ny generation med et rigtigt mindset, som også kan lægge i gåseøjne det pres på, at nogle rammebetingelser skal ændre sig, så ændrer de sig. Men det nytter jo ikke, at vi bare sidder og venter på, at nogen i det offentlige gør noget. Og det er lidt den sovepude, som jeg prøver at finde ind til. Hvad er det, der skal til, for at vi kan rykke ved det? Tak skal du have. Så er det heroppe. Ja, jeg havde bare lige en kommentar. Kan du... Ja, tættere på nu er det. Ja. Der blev sagt før, at turister synes, at det er for dyrt at komme til Grønland. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at vende tankegang om at sige, at lige nu er det måske ikke pengene værd. Så i stedet for at tænke på, at vi skal bare bygge flere store lufthavne eller fjerne afgifterne, kunne måske prøve at tænke lidt mere i de her marcipanbrød. I stedet for at tænke store skala, vi skal bare have mange flere turister, der så bare kommer op billigere. Så kunne man tænke over måske, at vi kunne have lille skala, hvor vi tænker eksklusivitet, og hvor vi højner værdien, blandt andet gennem uddannelses- og kompetenceløft og serviceløft, og arbejder med de produkter, vi har her, i stedet for bare at gøre, hvad kan man sige, tilgangen nemmere. Tak for det. Så skal jeg høre, om der er flere i salen, der vil sige noget. Det er der. Værsgo. Vi skal lige have en mikrofon hernede. Ja, mange tak. Og mange tak for indlæggene. Jeg synes nogle gange, vi har det med at have kejserens nye klæder, når vi snakker strategier. Fordi vi har strategier for stort set alt. Men det er jo netop det her med at eksekvere, og det er handlingerne. Uden handlinger, så er en strategi ikke særlig meget værd, og det synes jeg også er rigtig vigtigt at huske på. Jeg synes også det her med, at vi snakker også hele tiden om nogen. Nogen må gøre noget, og ofte så er det ligesom det offentlige, vi peger på. Det er politikerne, det er den offentlige administration, vi peger på. Og jeg er enig med det, som Helle var inde på i forhold til, at vi bliver nødt til at snakke om, hvad er det for en vision, vi gerne vil have for Grønland? Hvor er det, vi skal bevæge os hen? Fordi jeg er enig i, at nogen må sætte retningen, og så må vi finde ud af, hvem nogen er. Noget af det, jeg tænker som relativt ny politiker, det er også, at som politiker, så skal man vide rigtig meget om rigtig mange ting, og man har ikke altid den fornødne viden på samtlige områder. Og derfor så tænker jeg også, at det er enormt vigtigt, at man får sat de forskellige ressourcer i spil. Og jeg er rigtig glad for nogle af de konklusioner, der har været omkring det her med forskning. For jeg kunne rigtig godt tænke mig, at vi fik skabt en bedre kobling imellem både det politiske arbejde og forskningen, men også imellem erhvervslivet og det politiske liv, fordi vi har i den grad behov for noget input. Og jeg efterlyste også nogle måske sådan lidt alternative måder at sikre et samarbejde på. Og det er lige så meget på tværs af de forskellige faggrene, jeg tænker, det kunne være rigtig godt at nytænke samarbejde, både med forskningsinstitutioner, med erhvervslivet og med det politiske liv. Tak skal du have. Så er der lukket for det varme vand, dog sådan, at der er 2 indlæg mere heroppe fra. Eller måske Anders, skal man... jeg er ked af det, men det var Malina Abelsen først. Ærgerligt. Ærgerligt, Sonny Boy. Nej, det jeg vil sige, det var, at du sagde før, at det kan være svært at forene det her med det offentlige og det private og civilsamfundet. Igen så vil jeg jo bare trække AVG frem som et eksempel, hvor det kan lade sig gøre det her. Og det er måske netop fordi, at der er det her fælles mål om, at vi egentlig alle sammen gerne vil lykkes. Og vi ligesom har slået fast, at det her det handler om, at vi skal levere, og det skal sidde i boksen. Så det gør det måske også lidt nemmere, at man starter med at kigge på, hvad er det, vi alle sammen har til fælles, og vi kan
kan få ud af det her. Så kan der være nogle ting, man er uenige om. Men jeg vil egentlig sådan set bare sige, at der har det i hvert fald ikke været erhvervslivet, der har holdt tilbage. Erhvervslivet har i den grad, som jeg oplever det, kunne se fordelene i at gå aktivt ind i Arctic Winter Games og få noget kompetenceopbygning på praktisk erfaring i forhold til AVG. Det er en kæmpe skat at få lov at se, hvad der sker, når Grønlandsfly skal flyve de her 1259 mennesker ind på en dag. Der kommer til at være noget evaluering bagefter. Hvad virkede ikke? Når Bruxelles skal levere aftensmad til 2.000 mennesker. Hvad virkede ikke? Og der vil jeg bare rose erhvervslivet for at have gået aktivt ind og se, hvad det er for noget, der ligger af muligheder i det her. Og der kunne man måske bare sige, at der er det også nogle nye tanker, man kunne gøre sig inden for det offentlige i at tænke, udnytte de projekter, der er. Tak skal du have, Malina. Så er det faldet sådan, at Anders Stenbakken får det sidste ord i denne session. Værsgo, Anders. Tak. Altså, det slår mig lidt. Jeg lige pludselig fik en tanke om, hold da op, hvor ved man meget lidt om turisterhvervet. Og hele den her, hvor man efterlyser engagement og innovation, og hvor er det henne? Jeg kan pege på Destination Arctic Circle, jeg kan pege her i Nuuk, jeg kan pege på Suisup, jeg kan pege i Gudslæk og i Østgrønland. Selvfølgelig ikke bare rent og alle sammen, men det eksisterer. Det er der allerede. Og man kan sige, det som de jo rigtig har meget behov for, det er, at vi har en større bevågenhed over for det her, det er der, og det genererer nogle jobs derude. Og i forhold til det, som Camilla Rehn spurgte om, det her med, skal vi bare sænke prisen? Ikke nødvendigvis. Fordi det er jo ikke... Hvis jeg må komme med et eksempel her til allersidst, så er der et amerikansk selskab, som arbejder på Sydpolen. De har 800 klienter om året. De har en omsætning på $200 millioner. Det har jo rigtig meget at gøre med, hvad er det for produktkvaliteten af de produkter, vi leverer, og det er så høje, at man vil give penge nok for det, fordi kunderne er der. Jeg synes ikke, at vi behøver at lave nogle af de samme grundlæggende fejl. Jeg synes absolut, vi behøver flere turister, men vi behøver jo nødvendigvis ikke bare åbne sluserne, uden at have gjort os 3 tanker om, hvad er det for et turisterhverv, vi gerne vil understøtte, og hvordan vil vi udvikle turisme, som er værdifuld, så vi sikrer ikke bare en volumen, men vi sikrer, at turisterne lægger flere penge i lokalsamfundet, end en gennemsnitsturist gør. Det er jo ligesom det hele handler om, så vi sørger for, at det er en ansvarlig, bæredygtig turismeudvikling. Og det bevæger os jo fra, at vi skal kæmpe på discountmarkedet over i det Røde Hav, og kan bevæge os over i et blåt hav, eller nogle af de her, som for eksempel den her der Sydpols selskab, vi talte om før. Det er jo indlysende, synes jeg. Og jeg synes, der er rigtig meget produktudvikling og produktjusteringer i regionerne. Jeg tror bare ikke, der er så stor viden om det. Men det arbejder vi på. Det er det, vi gør. Tak. Alle 4. Hjælp mig med at give dem en hånd. Og mine damer og herrer, der vil nu ske det helt fantastiske, at 4 borgmestre, heraf 1 viceborgmester, indfinder sig på scenen sammen med en repræsentant fra GE's bestyrelse, som også har gjort sig gældende her i salen allerede. Og mens de kommer herop, så kan jeg opfordre dem, som ikke er så super skrappe til grønlandsk, om at tage imod et tolkesystem, man kan proppe i ørerne. De vil nu blive båret rundt, som var det kaviar, til den sultne befolkning i Sibirien. Goddag. Hej. Det er nemlig sådan, at borgmestre, de har vælgere, og der er rigtig mange vælgere i Grønland, som taler grønlandsk. Du sidder lige, hvor du vil. Og min primære opgave er jo så i de næste 40 minutters tid at sørge for, at vi kommer til at diskutere andet end landingsbaner. Velkommen til jer alle sammen.
plejer du. Jeg skal se, om fordelingen er ved at være klappet. Jeg tror, det er tilfældet. Velkommen til Herman Bertelsen fra borgmester igennem længere tid i Grækkerda Kommune. Og til Justus, du sidder derovre, Justus Hansen, første viceborgmester her i Sermersooq. Og til Jørgen Væver Johansen fra Guayaquil Kommune nede sydpå. Og til Ole Dorf fra Grasuitsup, som er, hvor er han henne? Der. Som jo er kommunen, der er på størrelse med Frankrig og nærmeste omegn. Det må være en interessant oplevelse at blive borgmester i sådan et territorium. Tak fordi I er her. Og Henrik, selvfølgelig, Henrik Leth, tidligere direktør, nu formand for Grønlands Erhverv, og også til daglig jo beskæftiget i fiskeriet. Velkommen til dig også. Jeg skal bede jer nu om på rekordtid at forklare, og jeg synes, vi skal prøve at hakke det ned på sådan 1 minuts taletid. Det er sådan cirka et indlæg i en almindelig parlamentarisk debat i Folketinget, i København for eksempel. Så der kan man også nå at sige en hel del, men det er selvfølgelig kun en hurtig bemærkning for at sætte gang i debatten. Og det, jeg vil bede jer om at sige noget om, det er, hvad skal der til for at udbygge, jeg siger med vilje ikke forbedre, fordi så lyder det som om det er dårligt i forvejen, jeg vælger det mere neutrale udtryk, hvad skal der til for at udbygge samarbejdet mellem kommunen og erhvervslivet? Og lad os bare starte oppe nordpå hos dig, Rudolf. Værsgo. Siultermik qaatisuara taatimersuornermut imattusikkulimut peqataagama aamma taatimeqataanera peqataaneraamaani nuannaraara aamma ilikaaqarpuga paisaqarpuga paisara tassaaruq kommunini illoqarfinni uqaloqatiginuuseraaqartugut kommunit namminersuorlu oqartussat politikkerillu atorfilut tallakungaanni uqaloqatigiinneq annertuleq ingerluneqartariaqartoq taan amigaatigaarpu nulatsin sumikaluuruttaluunni uqaloqatigiingippallaaqaagut paasissutissani immitsinnut tunuaraangippallaaqqaagut taanna aaqqitariaqarparpu taanna inississinnerlugu ingerlariaqqinnissatsinnut annertuu periarfissaqarpugu taamaattumik taassuma tungaatigut suleqatigiinneq anneq agusinnaagut sigun tassami tamatta issiagungut innuttaasussultissiniarta taamaattumik immintinnut qalinnerusumik ilisimasanik paasissutissaaltu liuraanneq aaqqissinaagut sigu annertorusuarma usaqarsinnaagut quina. Tak til Rudolf. Justus Hansen. Jo tak. Jeg tager det på dansk jo, fordi det er nok flest, der ikke forstår Østgrønland, som jeg behersker nogenlunde. Kommunen Sermersooq og erhvervslivet. Vi har lige haft et visionsseminar, hvor vi diskuterede, hvad kan vi som kommune gøre for erhvervslivet, og hvad kan erhvervslivet gøre for kommunen. Vi var helt nede i de menneskelige værdier. Hvor starter vi henne? Vi havde et skolebarn, vi havde en førtidspensionist, vi havde en hjemløs. Vi havde alle de her aspekter med og sad og snakkede sammen, hvad vil vi egentlig i vores kommune. Det bliver hele tiden nævnt ordet samarbejde. Jamen det kræver jo også både noget af erhvervslivet og borgeren over for kommunen, også den anden vej selvfølgelig, men også kendskab til hinanden. Vi er utroligt udfordret i Kommunen Sermersooq med de store afstande, vi har, specielt over isen til østkysten. Jeg bor til daglig i Tasiilaq på østkysten. Jeg hører dagligt, at borgeren derovre siger, at der er rigtig lang vej til Nuuk. Jo, men så er det også vores forpligtelse i kommunalbestyrelsen at gøre den vej kortere. Og det gør vi også for erhvervslivet. Så vi prøver at gøre det her med one-door-princippet, så det skal være nemmere, få arealtildeling med mere og blive hjulpet hele vejen igennem systemet. Ja, tak skal du have, Jørgen Væver. Rønner.
Uam ulluni kiullorni maani isumasioratiinnermi peqataanaa nuannariuara aamma uulituullu qaarusuppunga soorunami aamma ilikkaaqarpuut kuyataani ullumikkut pissutit imaapput 2008 aallartinneraniit maannamut inuit 785 kiliartornikuupput imaappoq immikku ittumik qanoq iliuseqingikkutta pisarnitsitullu suleriaaserput allangortingikkutigu taava ilorraa tungaanut ineriartorn saatissinnaangilarput taannalu nassuarutingalugu kommunalbestyrelsen nu taaq qinigaangamili oqaasiinnarmik suleqatigiinneq atortorinagu piviusumilli suleqatigiinneq aallaavigalugu kommunalbestyrelsen tamarmiulluta parti tamarmik suleqatigiinnissamu isumeqatigissuteqarpugu taannalu atorluarlugu aamma inuustissarsiornermillu ingerlatsisunut suleqatigiinnerput taanna nutaamik eqqarsariartaaseqarluta nutaamillu ilusilersorlugu maannakkut ingerlatileruttorparput sapaatip akunnerata tulliani ullaarsoorlu eqqartorneqartu ilaat Rostov klynginut tas aatitassarsiornermut tungassuteqartuni suliffeqarfii suqutigisaqartu taakkua ataatsimorussamik pilersittilissaat taanna inernilerneqassaaq taamailluta suleqatingeeriaat nutaat аққутиссаник нутааник нассаассарсиорнэрмут аторниарсараагут таамаиллута инериарторнеқ куятаани илорхаа тугаани саатсиниарсаралу. Tak. Henrik, jeg hopper lige over dig, så vi får orden i gelederne her. Værsgo til Herman Bertelsen. Aquttisu poqaatigisaa suleqatiginnissamo tungasorpingaaruteqartoruissuu sulitittisut kommunillu imminnut naapittarnerat atuqparput uagu assersuutiginnarlugu taamaattumik ukiu tamaasa amarlussoriarlu ta kaffisoqatigiittarpu kaffisorneruna akikitsuarsuaq oqaloqatiginneruna akikitsuarsuaq kisianni taassuma ineritissinaasai annertusartupilu piloruissuupput taamaayalluni anguniaakkat assiingit anguneqarsinnaanerat annertunoriuruissuangortarluni taamaamat ileqqorisarput taamatut naapeqatigiittarnerput aamma kaumissaaruutigiinnassavara allanu taamatu ingerlaassasut taassumasiniatigut isumasioqatigiinnerit assigiingitsut aamma ingerlattarpagut minnerungitsumillu inusutissarsiornermut siunnersuusoqatigiinni suleqataqarnerput annertuumik ingerlapparput taamaalilluta ulluinnarni kommuni mippisut aammalu ulluinnarni suliffeqarfini assiingitsuni ippisut aamma imminnut katilluit arlaatigut miissuiffeqatigisinnaatsigit taamaaliornitsu politikkiin pisut aammalu inusutissarsiornerpisut nalupajaarni ajorpagusuusut isumaarpuma taan aallarniutsitut oqaatigisalluu pigaartorussua. Ja, tusind tak. Jeg vil for at være en smule polemisk måske sige, at det er jo relativt forventelige budskaber fra det politiske niveau i kommunerne. Vi vil meget gerne tale med erhvervslivet. Vi drikker gerne alt det kaffe, der overhovedet kan brygges på vores kanter. Og så er det gode spørgsmål selvfølgelig til erhvervslivet. Er det tilstrækkeligt med disse hensigtserklæringer? Jeg indrømmer, jeg strammer tonen en øjeblik her, men det er med velberådet hu. Henrik Leth. Ja, tak. Ja, altså selvfølgelig er hensigtserklæringer, de er vigtige, og det er også vigtigt, at der er en god dialog. Men jeg tror i virkeligheden, at der er nogle sådan helt basale forhold. Dialog er vigtig. Der er også et, der hedder tillid. Det synes jeg ofte, man møder, når man kommer til ind og vil prøve at sætte noget i gang, diskutere med en kommune, så møder man sådan en eller anden med, han har nok en eller anden skjult dagsorden med det her. Så altså få skabt den tillid, der skal til, og vi skal ikke være bange for hinanden. Vi skal i stedet for, så skal vi faktisk møde hinanden med tillid og tro på, at folk kommer egentlig med det bedste for ikke blot for dem selv, men måske også for byen i mange tilfælde. Så når vi undgår den der med, at der ligesom bliver gjort
der skal være nogle skjulte dagsordner eller et eller andet. Nej, hvis vi for eksempel vil bygge en fiskfabrik, så vil vi bygge en fiskfabrik. Det gør vi for at købe nogle fisk og håbe på at tjene nogle penge, og så skulle det forhåbentlig også gerne kaste noget af til kommunen. Men det er tit, så bliver man mødt af, der må være et eller andet, de har tænkt sig, og det er der altså ikke. Så jeg tror, at tillid er en vigtig ting. Den anden ting er også, eller det sidste ting, det er, at de kommunale forvaltninger, der er behov for, at der bliver strammet gevaldigt op i mange af de steder. Altså, en af grundene til, at der ikke er byggeri nok i Grønland, det vil jeg våge den påstand, at det skyldes, at der sandsynligvis ikke er en eneste af de 4 tekniske forvaltninger, vi har i kommunen, der fungerer optimalt. Og hvis de gjorde det, så vil der faktisk blive sat mange flere ting i gang. Tak for det. Herman Bertelsen. Uqaatigilaassawa immitsinnu pasilllerluta piniajorpugut taamaammat pasillortoqartarsimassappat politiikeri tungaaningaani taanni isumarpungaamma hinneri uqaatigisa illuatunguliartaajaqarlugu taamatu tulisitsivut arlaatigut taamatu eqqarsaateqarlugu nammiinner kumuunimuqartarsimagun taanna namminaajornartorsiutigissavaat wuu tungitsinningaani taamaattoqarnaajoq aama kumuunit assiingitsorpassuartiu arrittuarsuart isigineqartarnerat taanna ama taamat uqaatigissalluaorningittuarsu taamaama uqaatigisa uterteqilaarusuppakka sulititsisut sanarusutut assiingitsunik pilersaarusiorsimasut pappiaqqani inererlu suliaqarsimasaminnik suliarisimasaminnik takkutili taakkuninga taava ama uagutsinningaani suliaruminernerussappu taamaama hinnaru ilaasortanu qaluttuuttaaqarpai aamma piarersarluarsimallutik kumuunimuqartassas. Justus Hansen har bedt om ordet. Jo, tak. Tak for ordene, Henrik Let. Det er rigtigt. Vi skal være meget bedre til det. Jeg sidder selv som næstformand i teknisk udvalg, eller miljøudvalg, som det hedder, miljøanlæg. Og vi har også til daglige udfordringer med at få de rigtige mennesker på de poster inden for teknisk forvaltninger. I er også med til at tage dem fra os, kære venner. Men det er også det, vi skal være bedre til, at få uddannet nogle rigtig gode mennesker til både for jer og til for kommunerne, så vi kan arbejde med hinanden i tillid. Jeg kan også sige, at inden for kommunen, der arbejder vi i fagudvalgene allerede med erhvervslivet, om hvad vi kan gøre for hinanden inden for socialområdet med mere. Så jo, vi er meget, meget opmærksom på sagen, så døren er altid åben. Jeg kan sige til erhvervslivet, hvis I er glade, så er vi også rigtig glade. Ja, Uldorf. Nulатsinни ангалланнеқ акисууоқ аама писариуоқ таамааттумик мааннеқатта наатторсуутигисамалуарпарпа аама суиссаартут тамармик маани иними пеқатаатиннеқарснааниссаа сани уагааннигаатеқарпуга уага аалларфига аалсартуарфиуоқ аама аннертум суусартуарфиуоқ маани аалсартут синнисаат иними ерсингиллат наак сумииттунуку сулисартут каттуффи maaниингиллат суур пеқатаангиттут тусартарпарпу аама нусука каттуффиусоқ наак налуауа атанерсоқ синаам маатакусиннаангилара таамааттумик суассақартут тамармик пеқатаатиннеқартарниссаат имааттуна аққисуусин писариақарторуйуссуу qaasuittumi uqartarpu uagut kumuuni aaqqissuunneqarmata una uatsinnu aaqqissuusi pikkunarsimeqa nalungilars tamas maani isersimalusi kumuunit arfinerpigasut kattutsinnerap kumuunima taatsim eqqarsartoqarsimassagun ilu ukiutsisamat tallimat qaangiutiinnersuuna tamarmi uuliartikkatut aaqqinneqarsinnaasoq taava tamat kukkussuugut kultuurit assigiingittorpassuit атаатсуми сулеқатигитиккуминаатторуйуссуусимаппут уллуматсикиллугу кисааннериуссуугут сиунissами питтаанерусумик тамаккуа ааққиунеқарнисаа агусиннаасаллутигу qaasuittumi сиунгатигут имааттоқартарсимавоқ аёрнарторсиортоқалераагат ааттаат кумууни сулисартут аалисартут ассиигитуссуассаақатигит иммиуннаа питтартут таан массаку аллагуортиникууарпут квартааливут миннерпаамик атаасаарлута кумуунит сулисартут аалисартут суассақатситиги ассигингиттут иллоқарфин тамани массак наапиттарпут аёрнартурсиутеқангиккалуарлуилуун нииссуник писоқарнерсоқ миннут паисит қатигиннис таана агуниарлугу
имаангиттоқ ааттаат фабрик уликкаартитилермата qeratitsi ulikkaartittilermata аатсагартас нугуммата ааттаат ajornartursiu takkummata таатсимиеқатигиннеқ ааллартиннеқалеқ таан массакуу қаангерпарпут нериутигисуарпуллут таассумап илуамик ааллартиллуарутсигу укиуни ааккерсими таасуми иннери тассааса қаноқ инниссаат bueno Jørgen Bjørn. Uaamma hinnari utertiffingilaarusuppa ismaarpua kuyataani sulinitsinni sulisittisu kommunillu akunnerminni pasilleqatigiinnermu tungaveqaratissuleqatigiittu akerlianik ikioqatigilluta nuna immikkoortuan tassan qanorsiuarsaalissartaanna uqaluuserisarparpu amua isertussanmila ulikkut biuaporpilillu saqqummiussaa tassa nunatsinni soqutsingisaqaqatigiit assiingittut allat maani amerlanerusuppi qataatsinneqarsimasuuppata immara maani saqqummiunneqartut iluatinnaqisut aamma amerlaneruyussuarnut apuussimasinnaagaluarput aammalu oqallinnerit immara suli imartunerusut angusinnaasimassagaluarpu taasuqaatigilaarusuppa tassalu ila naammanginnami naammagittaalliorujorluni issiaannarna ассерсуутигалугу илумут техниккеқарфи коммунин тамани аернарторсиутаасимақиппата таа соонеме ам наатсерсуутигинеқарсинаасариақаралуарпоқ сулиситсисуни тааккуа қанеқ аақивиинеқарниссаат атаатсиму исигинниллуни инуяқатигиннуллу питсаанерусусса эққарсаатигалугу сиуннерсуусиаринеқарсинаассасо уагут маттутеққангиларпут техниккеқарфи ассерсуутигиннарлугу питсаасумик аутсорсернеқарсинаанера мисиссуссаллугу кисиан аам тусаарусуннассаа сулиситсисут сулиа тассани илугерсунарсимақиппата таоқану ааққиннеқарсинаанеранник аама тигуссаанерусуник сиуннерсуутеқартарниссаа нунатсинни ангусақассагутта таа таматтаанеруллута ааққииссутиссаник суник нассаарсинаанер таанна ааллаавигалугу оқолоқотингиттарниссар таан писааяқартиппарпут. Ja, mange tak for disse replikker til Henrik Letts udfald. Og nu er det selvfølgelig fristende at lade hjulet køre en gang til og lade Henrik Lett svare på dem, der nu har svaret ham. Jeg vil hellere gøre noget andet. Du skal nok få ordet om et sekund, Henrik. Jeg ved, du gerne vil have det. Men også bringe et nyt aspekt ind, nemlig at der er jo efter nogle år med kommunalreformen jo opstået en forventning om, at kommunerne måske i højere grad end i gamle dage i samlet flok bidrager til nationens udvikling. Vi har hørt en masse om de udfordringer, de potentialer Grønland har, men man opfatter det ligesom som et hele. Her står vi fælles om at løse nogle opgaver, men vi ved jo godt, at i hverdagen, der er der også, hvad skal man sige, lokale interessekonflikter, altså mellem de forskellige kommuner. Hvordan får vi dette samspil til at fungere bedre? Det vil jeg godt bede om nogle bud på, og jeg vil også opfordre den relevante minister, som jeg netop har bemærket, har snedet sig ind i lokalet igen, Vitus Qujaukitsoq, om at bidrage til den her diskussion, hvis han på nogen måde kan animeres til det. Hvordan får vi kommunerne til at spille sammen, spille med på den nationale dagsorden, og hvilke hindringer der måtte være der set fra det politiske lag. Men jeg tror, Henrik, at det vil være passende, hvis du svarer på, hvordan kan det egentlig være, at den mistillid, som du oplever, er opstået? Jamen, altså, det kan godt være, at det kun det er, når man ser sådan en som mig, man får mistillid. Det kan være. men altså, det jeg tror, det er egentlig, at man går forbi hinanden, og kommunikationen ikke er god nok, og det er i virkeligheden det, der sker. Og det er ikke sådan, jeg mener, at kommunen har fejlen, og vi er ufejlbarlige på den anden side. Men på en eller anden måde, så får man tit og ofte snakket forbi hinanden, og det er ligesom den del af det, vi skal have ryddet af, sådan at vi undgår den der diskussion om det nu er de rigtige, der gør det, eller det er nogle andre, der skulle have gjort det. Ikke? Så jeg tror egentlig, at det er ikke sådan en eller anden holdning om, at vi er sure på dem under alle omstændigheder. Det er en dårlig kommunikation, og den skal man altså have løst på en eller anden måde. Og der tror jeg, et af problemerne nogle gange er, og det har forstærket, at i gamle dage, der var det mere sådan, at der er nogle regler, så vedtager vi et, så handler forvaltningerne ud fra det.
I dag er der måske en større politisk, hvor fagudvalg sidder og diskuterer selv de mindste detaljer omkring nogle ting, hvor man kunne sige, at der burde måske være overladt noget til nogle andre for at få truffet nogle beslutninger, så det gik noget hurtigere. Ikke? Ja. Tak, Vitus, at have bedt om ordet. Det får du om et kort sekund. Og mens du taler, og vi får svar på det, du måtte sige, så vil jeg opfordre Bent Olsvig til at overveje, om han måske har lyst til at bidrage til den her diskussion. Du har et projekt mellem hænderne, som vi har hørt om i de seneste dage, nemlig rubinminen nede ved Fiskenæsset, som snart begynder at sprøjte rubiner ud. Der er en succeshistorie, mine damer og herrer, som vi jo alle sammen elsker at høre om. Hvordan kunne det overhovedet ske? Hvad søren gik der galt der? Det lykkedes. Der var et eller andet, der virkede. Der har været et samspil også med de offentlige myndigheder, med de lokale myndigheder. Det var måske værd at reflektere over, hvad søren der skete der, hvis du på nogen måde kunne formås til at sige noget om det. Men det er ministeren først. Undskyld. Tak skal I have. Det er ganske rigtigt, at når vi snakker om kommuner, så bør selvstyre jo også være med til at bistå kommunerne, når man diskuterer forholdet mellem private og de offentlige. Det er unægteligt rigtigt, at Grønlands selvstyre Den er løb. Undskyld. Oppebærer et meget stort ansvar i forhold til de mange ansvarsområder, som de offentlige har generelt. Hvis man kigger på de ansvarsområder, som de offentlige tilsammen har, så er der omkring 105 ansvarsområder. Ud af de 105 ansvarsområder, så har vi udlagt kun 5 ansvarsområder til kommunerne, som er uddelegeret igennem de aftaler, som selvstyret indgår med kommunerne. Det betyder, at selvstyret har en alt for stor magt i forhold til den offentlige administration. Vi sigter imod forenkling af byråkratiet i Grønland, at det kan kun gøres ved, at ansvar overdrages til kommunerne. Og i forbindelse med den kommunale reformkommission, som har arbejdet på at smidiggøre kommunerne, og den ansvarsoverdragelse, som alle spørger efter, der mangler vi at evaluere, hvad er det for nogle ansvarsområder, som vi skal overdrage, således at kommunerne bliver bedre i stand til at servicere de private lokalt og regionalt. Det er for slapt i forhold til selvstyret, at tingene går for langsomt med at overdrage ansvarsområderne. Så det er også landspolitikers skyld, at der er for stor bureaukrati i Grønland. Det er bedre at overdrage ansvaret til kommunerne, for det er dem, der ved, hvad der foregår i det ganske land, og dem, der står tættest på servicering af den grønlandske befolkning. Så jeg tror, at der ligger en stor selvrensagelse i forhold til den måde, vi forvalter administrationen på, og den måde, vi skal forenkle sagsbehandlingen, for at tingene kan fungere hurtigere. Og det betyder, at selvstyret skal indsnævre sine ansvarsområder, og dermed også komme ind på, i hvilken omfang de offentlige skal engagere sig i erhvervet. Tak skal du have. En tilståelsessag, kan man måske kalde det. Herman Bertelsen har bedt om ordet. Så vil jeg også gerne tilstå på dansk. Så er der nok flere, der forstår det. Selvom vi som kommune bliver opfattet som at være meget, meget langsomme, så er der noget, der er rigtigt, som Vitus og Jakito her siger, det går endnu langsommere med selvstyret på områder, hvor der er projekter, som vi i 2 dage nu har snakket om her, der sagtens skulle have været startet meget, meget, meget tidligere. Nogle gange er jeg flov, når der kommer nogle internationale selskaber og gerne vil
bruge et eller andet i min kommune, forskellige ting, så siger jeg, at det er jo selvstyret, der skal afgøre den slags ting, men vi står klar til at kunne servicere jer på alle måder. Og så kommer det samme selskab og siger, Herman, vi vil hellere have der skal bestemme, fordi hvis vi spørger selvstyret, så vil der gå 5 år, og det har vi ikke råd til. Derfor er det meget, meget, meget vigtigt at tage imod Vitus forslag her, at vi til næste politisk koordinationsudvalgsmøde måske kan have en dagsorden, der siger, at endnu flere opgaver, blandt andet inden for erhvervsområdet, skal overtages af kommunen. Så tror jeg godt, at mange af de ting, vi har snakket om i de 2 dage her, vil gå meget, meget, meget hurtigere til gavn for hele samfundet. Nu tror jeg, det er på tide, at vi tager imod tilbuddet fra Bent Olsvig. Er det hul igennem? Jamen, nu er det jo lidt svært, og jeg kan ikke sammenligne med andre projekter, hvordan man har valgt at gribe det an. Men i vores tilfælde, og jeg vil ikke udelukke, at det har en del at gøre med, at vi er kommet så langt, som vi er, har været, at vi allerede i nogle år har været i en meget tæt dialog med kommunen. Og det har vi været samtidig med, at vores efterforskningsproces er skredet frem, og samtidig med, at vi har været i gang med vores ansøgningsproces om selve udnyttelsestilladelsen. Som sagt, så har vi i flere år været i kontakt med kommunen, og jeg vil jo give Justus ret i, at kommunen har faktisk været meget velvillig i at imødekomme vores behov. I starten var det selvfølgelig vanskeligt, fordi så længe vi ikke havde nogen godkendelse, så var det også svært for os at være konkret om, hvad er det egentlig, vi gerne vil have. Men kommunen har startet ud med at lave en taskforce, som simpelthen var målrettet at gå ind og så se, hvad er det, de kan støtte os med. Da vi havde fået vores udnyttelsestilladelse, der kom vi til IBA'en, altså Impact Benefit Agreement. Og igen var kommunen meget forberedt der. Og vi synes selv, at vi er landet på en meget, meget god IBA. Og stadigvæk, der er selvfølgelig nogle forventninger og nogle forpligtelser til os, men vi oplever stadigvæk, at der er en ret stor imødekommenhed over for kommunen. Nu er vi så kommet dertil, hvor vi kan begynde at blive konkrete og så sige, hvad er det specifikt, vi så har behov for her i kommunen, fordi vi skal også bruge noget her i Nuuk. Og igen oplever vi, at kommunen faktisk er lydhør og sammensætter nogle grupper, som kan imødekomme os, eller i hvert fald hjælpe os. Så altså, jeg vil give Justus ret i, at en kommune, som er omstillingsparat og villig til at kigge på andre løsningsmodeller. Så stor ros til kommunen for os. Det var ordene. Jeg er lamslået. Hvorfor er du lamslået, Martin? Kommunen nedsætter en taskforce for at finde ud af, hvad de kan gøre for jer. Er det rigtigt forstået? Ja, det er korrekt. Jeg blev faktisk lidt selv bekymret, da jeg hørte det. Med den taskforce og med den indstilling fra kommunen, så har det også været muligt at få inddraget ikke blot kommunen her i byen, men også det lokale samfund og den lokale bygdebestyrelse, der var derude. Og det er et ret vigtigt element i processer som vores, at vi har den sociale accept, og den får vi kun, hvis vi har lokalsamfundet med. Ja. Og at de føler, at de bliver hørt, og at der er gennemskuelighed. Det er jo super interessant, og nu vil standardløsningen selvfølgelig være at lade Justus Hansen sole sig og få lov at fortælle, hvorfor de gjorde det osv. Men jeg vil hellere spørge Ole Dorf, hvad får det dig til at tænke det her? Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Jeg tænker bare, du er borgmester i en anden kommune. Når du hører om denne her måde at gribe tingene an på, hvad tænker du så? 소원에 두빙이다가 누 선노쇼 kommune 소원에 아이때샤시오노 시와선나감니사릭 다마트 이리우스감만 kommune 다마타 다마리옵탁부 이방이락 우왕 selskab sultun takkuka sultikkusun ayo damattorangi uang kommunini lambakkusoqaagut am ultamaasa
аниарисигут наммассиннаанерпут такиллигатикиллуу намманниарсарисарпуусулинниарсаралу тату уна тикилаарусуппара аттаангуақ наалаккерсуусуп уqaатигиса укуа сули яссақарфиит ассигингиттут коммунит нууннеқартуссат ила тааккуа нууннеқапаллассиннаасууппа таа ингерлаққапаллассангалуарпугут кисианни нутсерииннииннаккут нунарпут писуунерулернавиангила нунарпунуна писуунерулиссагуни туниассиортоқартариақартоқ аалсартоқартариақартоқ такорнерсиит тикиситтисариақартоқ ассигитут илиусеқарлуни иммитсунну аяаннаалуарутта питтаанер атуассагуллуиннар питтаалуернавиангиллат уагут киссаатерпут уагут соқутисар тассааоо аалисарниккут синааккутиссат питтаасут инатсартулингааник акуерситигинеқарниссаат туниассиарнеруп нааммагинартуп синериссами иллоқарфинни нунақарфинни ааллартиннеқарсинааниссаа тоққортитсивиит қеретитсивиит писариақартиннеқартут нунақарфини иллуарфиннилу аақивинеқарниссаат аалисаккат илуиттут qeertiinarsinnarli avammut niuerutигинагит наамик налеқарнерулерситсилеқ ааллаавигалу аалисаккат писсарстааинерата qaffатсиллугу аваммут ниуерутигинеқарсиннаанерат агуниарнеқарниссаа тамак тугаатигут ааққиссуussоқарсиннааппат аннерторуусуам сиуаарнеқассоо таасмус аниатигут иппассақ инуатеқатигисиулиттаасуат уқаатигиса нунап иммиккуортуини аам пиорсаанеқ аннертууми тассани тикиттариақарпарпут уамут аваннаанне qaasuittumi киссаатисар тассаао такорнариақарнеқ уллумиккут иниссисимаффиа нерусумик агусақарфисиннааюннаарникууарпут миттарфитсигут илуиси миттарфиат таллинератигут такорнерсиат тикиуратитинеруп аннерусуп ааллартинеқарсиннаанissaа таамаалигутта қеэртарсуут тунуаниннаангиттоқ аваннаа тамаат нунарпу тамаат аниасатигут аама кивитеқатааффисиннаагатсигу таамаалиорнитсигут налиммассаассутит уатсиннут наллиннартутут исигинеқарлут тунниуннеқартартут иммақа киллормут уусернерсуум аллануллу налиммассаатуун туисаартуут туинсалерсиннааниссарпут писиннаалиссуарпут Det er Brian. Og Brian, undskyld, inden du tager ordet, vil jeg bare lige pointere, at tiden jo fortsat løber lige så hurtigt, som den plejer. Og det betyder, at om ikke så mange minutter, så lukker jeg for talestrømmen. Så dem, der måtte have noget at sige, skal række hånden op snart. Om det her kære samarbejde mellem erhvervslivet og kommunerne, vil jeg sige, at der er mange lavt hængende frugter. Ofte er det altså ikke raketvidenskab, der skal til for at få hverdagen til at fungere rigtig meget bedre for rigtig mange virksomheder og mennesker. Punkt 1. Sæt nogle kvalitets- og servicemål for nogle af de basale, værdifulde serviceydelser i forhold til virksomheder. Noget med makstider for arealansøgninger og byggetilladelser. Og så betal jeres regninger. Undskyld, men det kniber stadigvæk med at få nogle bogholderier til at fungere. Og jeg ved, for rigtig mange af vores medlemsvirksomheder, de er rigtig kede af det, for de får nogle gange ikke deres penge fra kommunerne. Og det er jo ikke ordentligt vilje. Det er simpelthen bare nogle mekanikker, der ikke virker. Det er lavt hængende frugter, men det skaber en rigtig, rigtig stor frustration blandt mange virksomheder. Den anden ting, det er tilbage til byggekonferencen i september, som var et rigtig godt initiativ fra selvstyrets side. Der blev peget på nogle helt konkrete ting, der kunne gøres bedre for at få byggeriet meget mere i gang i hele Grønland. Det var godt, fordi diskussionen gik væk fra spørgsmål om, hvorvidt der var penge til det hele, til en konstatering af, at vi har faktisk rigtig mange penge at bygge for, og vores anlægs- og renoveringsfond er fuld af nogle af dem. Gå sammen i tættere samarbejde med selvstyret om at få de der banale processer til at virke, når I er involveret som samarbejdspartnere i kommunerne op mod selvstyret. Der er kæmpe, store, lette gevinster at score her. Tak skal du have. Jeg vil bede dig om, at... Ja, lige præcis, det er herren lige bagved. Værsgo. Ja, jeg hedder Fritz Overballe og kommer fra Umanak.
Jeg hører tit, at politikerne snakker om, at man skal gøre noget mere ved at udvikle turismen. Hvordan hænger det sammen med, at man har taget en beslutning i Uummannaq, som er et oplagt turismeområde, rent naturmæssigt, og også berømt for mange film osv.? Der har man besluttet at nedlægge et hotel og lave det om til et elevhjem, som der nu er plads til 50 elever, og der bor 9. Har I nogen idé om, at det elevhjem, som der blev taget af bordet, eventuelt skulle opføres alligevel, og så sælge det hotel tilbage til branchen? Tak. Og nu spørger jeg, om der er flere i salen, der måtte ønske ordet. Værsgo. God dag alle sammen. Alex Nørskov fra Raudok. Jeg har et spørgsmål til jer og også til forsamlingen. I forbindelse med det her Future Greenland, er det en mulighed, at vi skal vækste, eller er det et must, vi skal vækste? Det er det første. Og det næste plan så, det er, har vi 4 republikker her, der skal vækste uafhængigt af hinanden, eller er vi et fælles Grønland? Tak. Ja. Det sidste var jo et dejligt, klart spørgsmål, som jeg ved, mange er optaget af, og som ministeren også adresserede lidt tidligere. Er der flere, der brænder ind med noget? Værsgo. Ja, tak. Lille Bjerst fra Aalborg Universitet. Der er udkommet en masse rapporter om det her med den accelererende klimaforandring i Arktis og i Grønland. Med alle de her projekter, der bliver talt om, miner, landingsbaner, en masse aktivitet, vil Grønland jo potentielt komme til at fordoble sit CO2-udslip. Og jeg kunne godt tænke mig at få nogle kommentarer fra panelet til det. Fordi selvom Grønland ikke er forpligtet i forhold til Kyoto-protokollen mere, så har man vel stadigvæk en eller anden form for ansvar til at forholde sig til den problematik. Mange tak. Første, anden, sådan. Nu vil jeg bede jer om at afslutte ikke alene denne paneldiskussion, men for så vidt hele den diskussion, vi har haft de sidste par dage. I ikke de allersidste, der får ordet, bare roligt, men alligevel. Der var spørgsmålet, som Brian rejste, om de lavt hængende frugter, en idé om at sætte kvalitet og servicemål på dagsordenen i kommunerne, og så se at få betalt regningerne. Det er jo sådan set et meget konkret forslag, kan man sige. Så var der spørgsmålet, om det er 4 republikker eller 1 nation, der sidder heroppe. Og så er der spørgsmålet om, hvilket klimaansvar I synes er relevant i jeres kommunale regi. Og jeg vil bede jer om at svare på det hele på én gang og ganske kort og præcist. Og inden I gør det, så vil jeg høre Henrik, om du har en sidste bemærkning. Ja, men det kunne jeg jo så gøre. Jeg vil sige, at det, der er vigtigt i samarbejdet mellem kommuner og erhvervsliv, det er også, at vi rent faktisk, tror jeg, hvis vi kommer og får et bedre samarbejde, så kan vi også løfte meget mere. Vi har set for eksempel sådan noget som revalidering, vi har set sådan noget som erhvervspraktikker og alt muligt andet. Det kan man faktisk godt få op at køre, hvis der er en god dialog. Så det vil jeg gerne opfordre til, at man får taget fat, og også gerne stiller nogle krav til erhvervslivet, fordi vi skal også være i stand til at give noget mere tilbage. Med hensyn til det, altså der er altid sådan en tendens til, at det, der er nyt, det er altid det sjoveste, så laver vi taskforce, og vi gør alt muligt andet. Men vi skal altså ikke i den sammenhæng så glemme dem, der allerede er eksisterende. Altså det er sådan for eksempel inden for nogle ting, så bliver der investeret rigtig, rigtig mange penge. Altså jeg kan give et eksempel, for eksempel det her makrelfiskeri, der vil jeg tro, at det grønlandske fiskerierhverv nærmer sig en investering på 1 milliard kroner. Og så nytter det jo ikke noget, men så kommer og siger, når jeg hører, så synes vi, de skulle landes et eller andet sted, eller vi skulle gøre noget andet, eller noget tredje, eller noget fjerde. Så vi er altså nødt til ligesom også at være med til at honorere de investeringer, vi gjorde. Og ikke kun lede efter noget nyt, men også huske, at de gamle, de kan rent faktisk også gøre noget, og de kan også gøre meget mere, hvis rammerne er til det. Så det vil jeg gerne opfordre til, at vi får nogle gode snakker om det.
Og med hensyn til det her med klimaet, så vil jeg sige, ja, det er rigtigt, men at vi vil fordoble vores CO2-udslip. Men vi kan jo ikke sætte os ned og så sige, at vi lader være at udvikle Grønland, fordi at folk i resten af verden, de har svinet. Så derfor så må vi jo ligesom også have den holdning til det, at det må vi altså gøre, ikke? Så jeg er egentlig ikke, jeg føler mig i hvert fald ikke skyldig, hvis vi udvikler noget industri. Selvfølgelig skal vi gøre det miljømæssigt så forsvarligt som muligt, men lad være med at lave en mine for eksempel, fordi at vi synes, at vi skal redde folk på Maldiverne. Det må nogle andre være med til os. Jeg takker på vegne af befolkningen på Maldiverne. Ja, vi skal skynde os derned, inden vi bliver oversvømmet. Og så synes jeg, vi skal gøre det på den måde, at vi tager den i omvendt rækkefølge og lader Herman Bertelsen starte denne afsluttende borgmesterrunde. Værsgo, Herman. Der blev sagt om, der er 4 republikker på Grønland, i stedet for, at det er et land, vi snakker om. Jeg vil sige noget helt andet. Nogle gange føler jeg, at der kun er 1 republik, så er der 3 kolonier. Det synes jeg, det er selvfølgelig, vi skal væk fra. Så vi skal gerne blive til 1 republik med små 4 selvstændige kommuner, der har lige betingelser. Så bliver vi 1 republik fremover. Og med hensyn til uddannelse, som der har været meget snak om i morges, det er, at jeg hørte et eller andet sted, at nogen sagde, at vi har universitetsuddannelser, hvor det største fag faktisk er administration, tror jeg nok, der blev sagt, eller inden for det område. Nå, det kan jeg selvfølgelig sige, at så er det jo administration, vi skal udvikle. Det kan jo ikke være rigtigt. Med hensyn til uddannelser, som jeg heldigvis var med til at være panel af i går, der er det jo sådan, at selvstændighed på individuelt niveau, hvad uddannelse angår, det kommer jo af, at man har nogle uddannelser, som folk kan bruge i det daglige, og forskellige tekniske uddannelser, som vi har gode erfaringer med i Arctic, kan jo udvikles, i stedet for at vi alle sammen skal blive til administratorer, så når vi i hvert fald ikke, så når vi i hvert fald ikke ret meget længere. Flere folk, der kan blive selvstændige, jo bedre uddannet det er, men det skal ikke være administration det hele. Ja. Jørgen Væver Johansen. Rønner. Ineriartornissaq periarfissaanersaq imalunni pisariaqavinnersaq. Soonam pisariaqavippo. Ineriartungikkut inviaqatingit angusassaqingilagut. Pissutsit malunnaatilim allangungipata angusassaqingilagut. Tamam ilikkartaajaqarparput ila una periusitoqarsuaq uangu ilikkarpallaarsimasarput jantalorumik qallunaat taasartagaat taan nunatsin atuuppallaaruyoruissuaqaaq ajornaqaaq ilikkartaajaqarparput naalleraannerinnaq tungavigaluu inerisaasoqarsinnaangimmat sanilerput iluatsitsigaangat nuannaaqataasinnaasariaqarpugut taamaaliungikkutta nunarput ineriartortissinnaangilarput taamaammat ila soorunami nunarput ataasiulluni ineriartortaajaqarpoq soorunami kisianni nunatsinni kumun tamarmik assigiinnerusumik ineriartornissamin periarfissinneqartaajaqarput assiingisitarneq annertusingaluttuinnarpat taa immitsin paaseqatigiinnerput ungasillingaluttuinnassoo taannalu arlaanattalunniit soqutigisarinnilaa taamaammat naalleraakkunnaarluta suleqatiginniarta aamma puujornaversaalaartigu ullumikkut pissut piviusut imaammata nunatsinni inuusuttut affaai meeqatuarfianni naammassigaangami namminni ingerlaariaqqifissaminnik nassaarniajupput taakkua sangiinnerusortagut aamma kivittaajaqarpagut taakkua ulluni kiullerni marlunni ataasiarlutalunni eqqartungilagut sinniisaannik peqataasoqangila tamaammat ila sangiinnerusortagut taakkua kivitseqataanissaannut nunatta nammilersulivikkiartuarneraan peqataanissaan periarfissingikkutsigit aamma inuiaqatigit angusassaqingilagu tamaam suleqatigiinner toqqartigu kisian qimataqarata kuina. Justus Hansen. Jo, tak. Inden jeg får ordet, selvfølgelig vil jeg give den her tilbage til True North James og Bent Olsvig. Det her med taskforcen, vi har været utrolig opmærksomme og hjælpsomme fra starten af. Men jeg vil også give den tilbage til True North James. De har været med fra starten af med borgermøder, oplysninger og derude, hvor bygden er.
og fortælle folk, hvad der egentlig skal ske. Og det kan jeg jo selvfølgelig sige, kære venner, det her det skal bruges som en skabelon fremover. Borgerinddragelse fra start af. Og så selvfølgelig kommunen skal have været med, og der var vi også. Det er jeg utroligt glad for, at Bent Olsvig påpegede. Det her med erhvervsrådet, det er jo stiftet grundet, at vi ikke skal stå som politikere med, undskyld ordet, hvad hedder sådan noget? Nej, bagateller, og så tage den derfra. Vi har erhvervsrådet som direkte kontakt til os. Hvad har I brug for ud af erhvervslivet? Det er det, vi bruger til. Og jeg har også lagt mærke til, at mange af vores erhvervsdrivende har regningerne stående hos kommunen, som bare bliver ventet på at blive betalt. Det duer slet ikke. Og det har vi også taget hårdt omkring om det her i kommunen, om i kommuneafdelingen, at være utrolig hurtigere til at betale de her regninger til de erhvervsdrivende, så de kan køre videre. Men det her med janteloven og sådan noget, som Jørgen Væver var inde på, det er også svært, det her med de 4 republikker. Specielt når de 3, de modarbejder en. Jeg vil ikke engang grine, for det var en utrolig svær proces, vi var igennem, og det er vi stadigvæk. Vi ved ikke, hvad der skal ske. Vi ved ikke, om vi bliver delt op i en vest- og en østkommune. Vi ved ikke egentlig, hvad vi skal bruge, om vi skal have en buffer på adskillige millioner kroner til eventuelt, at selvstyret nu pludselig kommer med en regning, som der skal betales til de andre kommuner. Vi vil utroligt gerne være med til at betale, men det skal være på rimelige vilkår. Og det har vi ikke følt dengang. Og det er derfor, vi er stadig usikre på det her. Og den usikkerhed, den breder os i vores kommune og til erhvervslivet også. Selvfølgelig gør det da det. Det hænger jo sammen det hele. Så jeg vil bare opfordre også de 3 kommuner om, de andre kommuner om, ja, Nuuk, ja, det er stort, men det er ikke kun Nuuk, det her. Det er også i Dokrodomi, det er også Tasiilaq, det er også Bamju, det er også forskellige andre bygder, det går ud over, hvis man skal gøre det her en gang til. Jeg vil bare opfordre de andre kommuner til, lad os sætte os sammen. I ved også godt, at kommuner som Sorg 1.1.2016 melder sig ud i Kanukuka. Der har vi vedtaget flertallet i kommunen, fordi Kanukuka ikke hjalp noget som helst under hele den proces der. Vi blev ladt i stikken. Det er derfor, vi har taget og trukket stikket ud til Kanukuka og opfordret selvstyret til også at komme med en udstrækt hånd, for vi vil gerne hjælpe, og det er vi også klar til. Men vi er bare så usikre på, hvad skal der ske i morgen? Kommer der en ordentlig stor regning til os igen i kommuner som Sorg, eller hvad sker der? Med hensyn til CO2, ja, vi ser jo også, at Greenpeace og alle de andre, de tror åbenbart, at vi skal i Grønland, vi skal være, friluftmuseum-agtigt, og vi skal ikke gøre noget som helst. Men som jeg også sagde engang til dem, så betal nogle penge til os, kære venner, så vi kan leve. Vi er nødt til at komme videre med det her. Vi viser også i kommuner som Sorg, vi kan selv. Vi vil selv. Vi vil ikke vente på nogen. Vi står også med en plan om at udvide lufthavnen deroppe selv. Fordi vi kan ikke vente på selvstyret eller noget som helst. Vi kan selv, og det vil vi. Vi var også parate til at selv komme med investeringerne i havnen dernede, som allerede er gået i gang. Men det blev selvfølgelig trukket tilbage dengang. Ærgerligt nok, men vi var også klar. Så det her med janteloven, den er der jo desværre. Men jeg vil igen opfordre til, med mit åbent sind, og meget generte sind, at vi holder døren åben, altid til en dialog. Gerne over en hel kande kaffe, fordi det kan blive en god, lang samtale. Så kommuner som Sorg viser jo vejen, og det skal det jo også. Vi er jo den folkerigeste kommune, men udelukker os fremover, som formand for Naalakkersuisut siger, at vi kan være ved bordet, når det skal forhandles fremover, fordi vi melder os ud i Kanukuka. Den håber jeg, og den tror jeg heller ikke på, det kommer til at udvikle sig til. Fordi vi er jo trods alt over 22.000 mennesker i kommuner som Sorg. Og det er ikke kun Nuuk. Igen, der er også andre byer i kommuner som Sorg, som har fået meget ud af den her kommunesammenlægning trods alt. Alene til Tasiilaq fandt vi sidste år 100 millioner over til os
i byggerier, og de er stadigvæk i gang, alene for kommunekassen. Tak skal du have. Tak for det. Tak skal du have. Ole Dorf får fornøjelsen af at være den sidste. Rønner. Der er demokratiet i mig, det er sikkert inde, at jeg råbte mig godt det så. Just at der er på givet lidt, kan du gøre mig ikke som noget så mindre bare med løn i giver andre simpelthen. Der er noget kung i der. Kan du gøre mig ikke, der er noget siger med det løn. Kommuner fik som noget så, kan du gøre mig ikke, og giver lidt i giver andre bare simpelthen. Der er meget ikke kung i der er noget ras, der er det sin noget ras, der er en bare. Mukonna så der siger nærmere med sikkert at der bliver jeg ret godt lidt sinde kommunen der man er vi sagt ud til den ret kan sige kommunen siger noget som et at der er ting på så der er ting så ud som må så lidt der ingen kan op på den altså styrer sig I som har på en rio til radio under der til sådan nok kioner til noget så وكيوت مخلوق ما تبغى يوم تقول إما يتم أما تجمع صوت تقصي موق ندوا تعمل بقطعني لا ما ديناني لا كذا تعمل يكون يسمى تيجي شو تيجي قانون مد أما تلتيجي وتلمك بيوم وقت نقصي ما تانا من الرسول ما عمل عشان نقصي الناس تعمل تبغى وتلمك كود وتلمي ما كنا نه ما تجمع تيجي نتا يسمى تيجي شو تادو تعنا قصي الناس نريوتي قارة وقدو شرين نوم نجد بيوجون نقطين قامات وكيون قليل نقباني نونت سنة وقدو ينوم نصور تان قاية طايرة بقبض وقدو شلنا لدا أب عادي كود بيوجون نقطين طايرة بقبض بريوات تاما بقبض بفيش ويجد أدق بعد تان بيوجون نقطين تلتك أم هو تان بيشوفتين شو بيكور فين وصغيرة بقبض نونقبض إن أطايرة بسرون نبي أم نقبض تمام ميزين نقطين نقطين ميك إن تلتي نقطة قاسوي الدق وعلامة نولد سنة النقطة يوم مرة وقصنا مسكت وثلي مكونين نولد سنة من النقطة نولد تا وثلي مكت أوز مسائل قصات هذول تامات مك كموني يطلعوا تود أهم مسؤولي إنه تسخسيو توات يقول قيمة قطعة وجدت بيطلع نقصين يلتد كي مستعد نقصبود أن يعزل فيه نقصبود شولي أن يعزل أن نطلع من إذا تيجي قصنا نشاء ونيخلو أنا سقطت تواناني وثلي كنت إذا أدوان الصاب إذا أدوان خليوب إذا كنت غيد إذا أدوان الصاب إذا أدوان خليوب ننقف فيني أبناني إذا صار يوم كنت أدوان تاج وثلي كنت أم بفيش من إذا وتشلو تاع الدوجون يدك السؤال واني إذا تكساسب إنه قديت نيوم قدمه وثلي الساد وثلي مكونني استوام إنك في سقين نمك هولي كاتو سنين تقبض هذا وثلي تشوفون فهمتني مي نريد تنتش أدواشات تش تاما بود تاما دمك وقاعد توصل كيون ثق إنك كوش بقى ما قتيوش ما في الصوم أتوفق تود أم بوليتيك كريم الشوك الساعتين السنة وقبق شنو السمت أمنيوت لسي بسوتين تكوش على الطتو ونوارسي أما إن تسيريون بشتلو جوليا نغشتلو في الصوم سوري زود ما نتاكو بلصاو جيوب تقتل تاكو قسمت شنو سميني كوب إما يكتولاين ناد تاكل شوليات أسافيرو إن تسيت شوليا نقطب تاماتمك و كيسيتا ما نقصين نتا أم يدس قتيو شمينغاني إذا أمني تقتوغا وتيوت بسوتيل بيوجود تقول شو قانون نوع نقصين سعروب قوي نقصوا تمشين Tak også til Ole Dorf for et meget konkret forslag her til sidst. Glimrende noget at gå ud på. Tusind tak til alle fire fra kommunerne. Tak til Henrik Leth. Mange tak for en spændende diskussion. Og mine damer og herrer, mens borgmestrene og Henrik Leth finder ned fra scenen, så skal jeg bede Ulla Lynge om at komme nærmere fra Sermersooq Business Council, fordi nu er vi
nået endelig langt om længe til afgørelsens time. Det er sådan, at de 3 finalister fra, lad os kalde det, pitching-eventet tidligere på dagen, endnu ikke ved, hvem der har vundet den pris og det, der følger med den. De står alle sammen herude. Kom bare nærmere alle sammen. Giv dem en hånd. Og værsgo til Ulla. Ja, tak skal I have. Nu er afgørelsens time jo kommet, og jeg er rigtig glad for at kunne fortælle jer, at jeres stemmer har jo også været med til at afgøre vinderen, og dommernes stemmer er også talt op. Men inden vi præsenterer, hvem det er, der er kåret som vinder, så vil dommerpanelet gennemgå vurdering af pitchene, og derefter kåre vinderen af Startup Export 2015. Men måske som en information, så kan vi oplyse, at salens stemmer landede på omkring 150 afgivende stemmer. Det var i det nabolag, det lå. Tom Kleist Hansen fra Polar Seafood vil præsentere kåringen. Ulan Brønner, des Valtunadinger Slagrinjarpunga. På vegne af Bank Nordic, Arctic Import og Polar Seafood, tak til arrangørerne for at have vildt os med. Til de 3 konkurrencedeltagere var vi i dommertrioen meget hurtigt enige om efterfølgende, at alle præsenterede en fantastisk flot historie, der var god gennemslagskraft og ikke mindst flot udført. Det vil vi alle sammen gerne sige til jer herfra, at det lover sandelig godt for fremtiden. Kriterierne for vores stemmeafgivning i dommertriven var baseret på 7 kategorier. Vi hver valgte at lade tælle 1-5 point. Det var koncept, lokal produktion, trend, potentiale, bæredygtighed, unikt, og om virksomheden var parat, eller med andre ord, parathed. Og med de ord, så giver vi ordet videre til Martin, som skulle komme og overrække præmien. Og det er så Martin Sandi Sjalmi, der er formand for Sermersooq Erhvervsråd, der overrækker præmien til vinderen. Tom, vil du annoncere, hvem der er vinderen? Villa Martin. Ja, nu trækker jeg jo lige spændingen lidt, ikke? Fordi hvad fanden er Sermersooq Erhvervsråd, ikke? Sermersooq Erhvervsråd, det består af 15 mennesker fra Kommunetrafik Sermersooq, der arbejder ulønnet for at fremme erhvervsudviklingen i Kommunetrafik Sermersooq. Kommunetrafik Sermersooq har set det som sin opgave at udvikle ikke blot Kommunetrafik Sermersooq, men også hele Grønland. Men alt ringe i vandet starter et sted, og Grønland og erhvervsudvikling starter muligvis i Nuuk. Det er i hvert fald det, vi tror på. Så, hvem har vundet? Det har Mike. Tak til Martin.